Jeg hedder Ali, og det her er Hårforkat. Nå, der er jeg. Hun skal have. Nå, Kat, hvad er du i gang med at lave? Jeg vil skrive vores kælling sangtekst. Okay, må vi få en lille kasse? Ja, selvfølgelig. Sådan! Og... Det var det. Nå, det var også godt. Vi skal videre i programmet. Ja. Det er tid til at tage sin udfordring. Ja, desværre. Hun skal drikke. Hvad er det? Det Nutella mælkeglas. På På 1 minut. Okay. Oh. Det er Nutella-agtigt. Og jeg starter tiden om... Nej, blomsten. Der er brosten. 3, 2, 1. Nu! Katrine, ej, det skal du ikke, det der. Ej, det er simpelthen... Jeg kan jo ikke engang godt gøre det.